Så er det blevet forår i Danmark, og i forbindelse med at det bliver forår, så lancerer Salomon en trailtur, hvor vi gerne vil invitere hele Danmarks befolkning ud i skoven til noget fedt løb i skoven i stedet for på asfalt. Det er for alle. Det er lige fra eliten til motionisten, og vi garanterer i hvert fald, at det bliver noget, man ikke glemmer lige med det samme. Det første løb i Salomon Trail Tour i år bliver den 16. april ved Tørring, og der bliver en masse fede trails og spor langs Gudenåen. Vi håber at se jer. Salomon Trail Tour er en serie på 7 løb rundt omkring i hele Danmark. Og næste gang du kommer ind for din træning og nok af dine tider, så tjek salomontrailtour.dk. Vi ses i skoven.